for det ene forhold betinget frakendelse af kørekortet. Det tætte kørsel er utrolig farligt, fordi han kan simpelthen ikke nå at reagere, hvis bilisten foran han bremser, så har han ingen chance. Jeg bliver så lige fanget bag ved den bil, han er over i det højre om. Og heldigvis der bliver han så bremset af en anden bil foran, så jeg kan nå at holde øje med ham og følge med ham. Kører igen tæt. Og på det stræk her, der øger han hastigheden igen, så han kommer op på en hastighed over 160 km/t. Så allerede nu, inden hvor vi har kørt et kort stykke vej, der har han lavet 2 forhold til betinget frakendelse og klippet i sit kørekort, har han også gjort sig klar til. Men da han kommer herop, der er jeg godt klar over, det er ikke en, der vil tale med mig. Man tænker jo over, hvad han er for en type, og hvad han prøver at slippe væk med, siden han kunne finde på at køre på den måde. Så jeg var da klart overbevist om, at han havde noget meget sort samvittighed med noget andet end bare færdselsloven. En egen Toyota eftersætter i Usrød Kongevej i sydlig retning. 81-22 skift. Jeg finder ud af, at han ikke vil standse, og han har lavet de første par ting efter jeg har aktiveret udrykningssignalerne, hvor han kører rigtig tosset. Der kan jeg godt mærke, at hjertet kommer til at pumpe, man kommer lidt mere op at køre. Ned ad Ådalsvej, retning mod stationen 81-22. 81-22, så går det Ådalsvej mod stationen. Det er naturligvis ikke rart, at jeg ved, at ved at passe mit arbejde, jamen, så bringer jeg mig selv i en farlig situation. Men det er så her, jeg skønner af min mangeårige køreuddannelse. Vi har rigtig mange kørekurser, når vi laver det her. At den køreuddannelse gør, at jeg har ligesom lidt ekstra snor at give af i forhold til almindelige trafikanter. Og min egen drej ned ad en blind vej på venstre hånd. Jeg er ikke helt sikker på, hvad den hedder. Jeg er ret sikker på, at nu har jeg fat i ham, fordi han kører ned ad en blind vej. Så jeg tror, nu har jeg fat i den lange ende, så jeg kan få ham stoppet. 81-22, men han er så et mere kreativ type. Den egen ned på en cykelsti op mod rundkørslen ved op til de der boliger oppe i Egedal, 81-22. Claus kalder forgæves efter hjælp over radioen. Det er helligdag, og der er ingen kolleger i nærheden. Den egen Holmegårdsvej, 81-22. Jeg skønner naturligvis hele tiden, når jeg kører, jamen, at det er for vildt, for farligt, for usikkert, jamen, så vil jeg stoppe kørslen, fordi altså, jeg har en familie derhjemme, og jeg skal, når jeg er fri, så skal jeg kunne komme hjem til den. Så det er ikke for enhver pris, jeg vil have ham stoppet. Da jagten fortsætter ind i boligområdet i Kokkedal, får Claus, der stadig er uden assistance, et nyt problem. Politiet er ikke velkommen hos alle, og er flere gange blevet mødt af stenkast. Så det er selvfølgelig med i min overvejelse, at jeg skal ikke ud af bilen, og jeg skal ikke ud og løbe efter ham i sådan et område.
24-tank, der er. Vi kører på nogle cykelstier, 81-22. 81. Jeg hører ikke noget om, der er nogen på vej til at hjælpe mig, så jeg føler mig stadig lidt alene her. Nej, det er inde på nogle parkeringsarealer, 81-22. Og Peter Ejn, det er svært at høre, hvad du siger, 81-22. Lige her er der en familie med forældrepar og et lille barn, hvor de lige når at tage fat i kraven på barnet og trække barnet ind på en sti. Vi kører på barsel. Det er en frygtelig farlig situation. Det skal ikke være for enhver pris, at jeg får fat i ham, for hvis han ender med at køre et barn ned, så vil jeg det hængende på mig, at det er mig, der har presset ham ud i det. Og Peter Ejn, vi kører på bagsiden af bebyggelsen, 81-22. Og Peter Ejn, det er korrekt. Vi har nogle daginstitutioner også, 81-22. Og Peter Ejn, man ligger og cykler rundt samme steder. Vi har kørt rundt 4 gange, 81-22. Jeg er lidt svært at finde ud af, hvad han vil, men jeg kunne godt forestille mig, at han vil prøve at få nogle bekendte, hvad han nu har, der bor derinde, til at komme ud og hjælpe ham, så de kan måske blokere vejen for mig, så han kan slippe væk. Og Peter Ejn, man bremser på bagsiden af nummer 38, 52, det bliver stort tid. 81-22 på bagsiden af nummer 58, 38, 62, bagsiden af 38, 62. Nej, nu er vi på noget cykelsti igen og kører op ad nogle bakker. Hvis han begynder at skride nu, så kommer han ned i hovedet på mig. Jeg har en bil, en firehjulstræk, så jeg kunne godt køre op over. Men ellers var jeg bare lidt imponeret over, at en gammel Toyota rent faktisk kunne køre op ad sådan en bakke. Og vi er oppe på Brøndshøj Dagsvej igen, 81-22. I mellemtiden er assistancen endelig nået frem, og vanvidsbilisten bliver tvunget til at stoppe. Der kan jeg så se, at der kommer en hundepatrulje nede fra venstre, hvor han så ligesom er lukket af. Så han bliver selvfølgelig lagt i håndjern, og vi må formode, at det er en farlig fyr, der vil slippe væk af en eller anden grund. Og 0303 er også fremme. Køretøj standset. Udmærket. Det bedste med det arbejde, det er helt klart at få pillet nogle af de her fuldstændig sindssyge trafikanter ud af samfundet, og få dem væk fra trafikken og få taget kørekortet fra dem, så de ikke kan bringe andre mennesker i fare. Det er sådan en god tilfredsstillelse, når jeg får fat i nogle af de rigtig tossede, hvor jeg ligesom kan mærke med mig selv, at det var godt, at jeg fik fat i ham her, fordi han har fortjent det. Men da jeg spurgte ham derude, hvorfor han stak af, så sagde han, at det var bare, fordi han ikke havde lyst til at standse. Han følte ikke for at standse i dag. Vanvidsbilisten når at få frakendt sit kørekort hele 7 gange under flugten. Han står desuden til en bøde i 30.000 kroners klassen og mister førerretten i op til 5 år. Retten har endnu ikke taget stilling til, om han skal i fængsel for at udsætte andre mennesker for livsfare. Men skal vi kørekort? Ja, jeg spørger, om du vil have det ind. Jeg spørger, om du vil have det ind, du går. Det er dig, der kører den der. Could you put the phone down? Jeg er nødt til at sige, at jeg tager din nummerblad. Jeg var gået med ældre BMW, 122 gennemsnitsfart. Det skulle lige overkant, når man kører 70.